Jeg har set de kvinder og børn, der lever i helvedes forgård. Lever i rådnede telte. De får for lidt at spise. De har næsten ingen adgang til læge. De har ingen fremtid. Vi ved fra Afghanistan, at kampen mod terror er en kamp om hjerter og hjerner. Det vi gør lige nu, det er, at vi straffer børnene for fædrenes og mødernes synder. Jeg forstår godt vreden over for de mødre, som har truffet en for mig ret uforståelig beslutning, nemlig at rejse til kalifatet. Jeg mener, hele spørgsmålet om, hvorvidt vi skal hente børnene hjem, bliver gjort til et spørgsmål om, hvorvidt børnene har gjort noget forkert, og om det er dem, der skal tilgives. Jeg synes, det, der er det vigtige at sige, det er, at vi skal gøre det rigtige. Vi skal ture og gøre det rigtige for at hjælpe de børn, og det er Danmarks ansvar. Når de her børn skal hjem, så er det fordi børnene aldrig må blive ofre, hvis vi kan gøre noget for at forhindre det. De skal ikke bære for fædrenes synder. Men det er samtidig også et sikkerhedspolitisk synspunkt. Mange terrorister føler, at det vestlige samfund opfører sig hyklerisk over for dem, og de kan påpege en skævdeling. Jeg mener, det er absurd, men det gør de. De her børn vil faktisk legitimt føle, at de er blevet virkelig dårligt skidt behandlet. De er livsfare i Syrien. De er fare for livslange skader, men både psykisk og fysisk. Jeg har mødt børn uden fremtid. Børn, som ingen vil kendes ved. Ingen andre end deres mødre holder af. Børn, som fortjener andet end at leve resten af deres liv et udslidt telt midt i nørken. Argumentet om, at man ikke kan hente de her danske børn hjem, fordi så er man nødt til at tage deres forældre med, som jo netop er islamister, som netop har begået landsforræderi, og som netop har vendt Danmark ryggen, er et af de tyndeste argumenter, jeg nogensinde har hørt om, hvorfor man ikke skal passe på børn. Jeg har selv flygtningbaggrund. Jeg er selv blevet familiesammenført. Mine forældre er selv flygtet fra totalitær ideologi. Men det Danmark, der mødte mig, det var jo netop det Danmark, som jeg tror på, og som skal passe på de her børn. Og lige nu så svigter vi ikke kun de her børn, men vi svigter også vores eget DNA. Jeg hedder Johanne Schmidt Nielsen, og jeg er generalsekretær i Red Barnet. Jeg hedder Søren Pind. Jeg er tidligere blandt andet justitsminister for partiet Venstre. Jeg hedder G.T. Amiri, jeg er skolelærer, og jeg er selv et tidligere flygtningebarn. Mit navn er Karen Hækkerup, jeg er generalsekretær i UNICEF Danmark. Jeg er Anders, jeg er 61 år. Jeg er økonom. Jeg er far. Jeg er generalsekretær i Røde Kors i Danmark. Jeg prøver hver dag at gøre en forskel for mennesker i nød. Jeg prøver at gøre medmenneskelighed til en folkesag i Danmark. Mit navn er Christian Jensen. Jeg er chefredaktør på Politiken, og jeg mener også, at børnene i Syrien skal hjem nu. Børnene i Syrien handler ikke om partipolitik. Børnene i Syrien handler om os selv. For med vores behandling af dem, viser vi, hvilket samfund vi er. Hvilke værdier vores demokrati er baseret på. Det er medmenneskelighed over for umenneskelighed. Det er tilgivelse over for arvesynd. Del den her video. Fortæl selv dine argumenter for, at børnene i Syrien skal hjem nu. Din stemme betyder meget mere, end du aner.